skal ryddes op, mand. Skal jeg være ærlig overfor jer? Jeg har ikke filmet en skid i dag. Det har jeg sgu nok også lagt mærke til. Hurtigt fanget. I er ikke så dumme. Jeg synes, de bedste boller fra Netto, der er. Er bare de bedste boller i det hele taget. Mega sukkerfyldte og chokolade og bløde og alt. De er fucking gode. Jeg har ikke monitor på, så jeg håber, I kan se mig. Jeg tænkte, det var noget tid siden. Eller jeg har faktisk ikke gjort det så meget. Men der er kommet mange nye til. Så jeg tænkte lige at svare på nogle spørgsmål. Det kan virkelig nasse i ryggen, at jeg står sådan der. Så jeg prøver lige at stå her, der kan jeg også se sådan. Der er et spejl, der kan jeg se mig selv. Der skriver her, har du et barn? Ja, altså det er åbenbart ikke tydeligt nok. Selvom jeg har haft hende de sidste mange dage nu. Og haft hende rigtig meget her på det sidste. Så er det åbenbart ikke, alle, der lige forstår det. Men jeg kan godt forklare det igen. Jeg har en datter, der hedder Freja, som er, der fylder 2 år her snart, i den her måned her. Så hun er allerede en stor pige. Og hende har jeg med en, der hedder Line, som er hendes mor, sjovt nok. Og Line, hun har en Instagram, hvor I kan gå ind og se Freja på, hvis I virkelig gerne vil se hende. Og jeg ved også godt, jeg har sagt nogle af mine videoer, at jeg ikke vil vise Freja i de her vlogs her. Men hvis jeg synes, der er noget, der er sødt og sådan noget, så skal jeg vise, altså så har jeg lyst til at vise det, så synes jeg ikke, det skal gå på kompromis på det. Det der er ved det, det er, at jeg vil helst ikke have, at når jeg for eksempel, altså når jeg går med hende ude i byen med klapvogn og sådan noget, så kommer der selvfølgelig mennesker hen og siger hej, og det har jeg heller ikke noget problem i. Det jeg helst vil undgå, det var, at hun skulle blive genkendt alene. Altså nu går hun selvfølgelig ikke, sjovt nok, hun er 2 år, hun går ikke rundt alene i byen, men hvis hun går med sin mor, eller med nogen af sin mormor, eller morfar, eller farfar, eller alt muligt, det gør, så skulle jeg ikke have, at folk skulle stoppe op og sådan sige, hey, det er da Freja, og sådan, du ved, fordi hun bliver da skrubskør, hvis folk de først begynder på det, og det regner jeg heller ikke med, at folk de gør, men nu har jeg bare prøvet nogle rimelig mærkelige ting med sådan nogle med nogle sager, men det var derfor jeg helst ville undgå, men jeg kommer også til at tænke sådan lidt, at prøv, hun er så lille lige nu, hun er 2 år, hun skifter fuldstændig udseende, når hun bliver ældre og sådan noget, og jeg tror ikke folk vil, altså selvfølgelig alle små børn ligner jo ikke hinanden, men altså det er lidt mere, jeg ved ikke, man får nogle mere genkendelige tegn, når man bliver ældre, og jeg håber bare, altså jeg vil gerne vise det med vlogs og sådan noget, og ja, jeg håber, I forstår det. Ja. Så det er derfor, jeg viser hende ikke sådan, altså, jeg viser hende heller ikke konstant, og det er egentlig bare den årsag, så ved I det. Nå. Der er seriøst intet plads, inden jeg skal virkelig få ryddet op. Der er en, der spørger her på en af de andre videoer, hvad jeg filmer på af kamera og sådan noget. Jeg har vist det her kamera, jeg filmer på nu, da jeg unboxede det. Jeg viste bare, at jeg havde købt det, fordi jeg også er glad for det. Jeg vil helst ikke stå og vise det frem, fordi jeg vil bare, altså, I kan filme på alt. I kan filme på en iPhone, hvis det er det, I vil. Så længe I har jeres personlighed med, altså jeres person med, og hvad hedder det? Ja, og I får det redigeret bare lidt. Så står jeg på her og være mega dyb. Nå. Det jeg prøver at sige, at jeg behøver ikke sådan et stort setup, som jeg har her. Og især ikke til at daily vlog. Hvad er der thumbnailer? Det her benene her, jeg holder på, som er ligesom alt dem, jeg holder på, når jeg... Det er fucking svært at vise det her. Hvis jeg står og stiller mig... Nej, det kan I sgu da ikke se. Hvis jeg stiller mig sådan her, kan I så se det? Det kan I ikke. Jeg har de her ben her, jeg holder på, som jeg sådan kan vinkle. Jeg kan sgu da bare vise det sådan her. Som jeg kan vinkle sådan, som jeg vil. De ben der. De ben har jeg, der hedder normalt gorillapottene, som der gik løs her i benene. De her, de holder sådan rimelig godt, så, og meget billigere. Så den er jeg egentlig meget mere glad for. Så har jeg min mikrofon her. Den har kæmpe hårbold her. Og jeg har egentlig valgt den, fordi den hedder Røde Video Mikro, tror jeg det er. Jeg skal nok ned i beskrivelsen lige skrive, hvad det hele hedder, så I selv kan søge det op, hvis det er noget, I vil have fat i. Det der med den, det er, at jeg er skide glad for mikrofonen, fordi at den har vindhæt, og der kommer næsten ikke, at der kommer ikke noget støj ind. Nogle gange kan der godt komme lidt sådan, hvis der er virkelig meget blæst, kan den godt sige sådan lige hurtigt og sådan noget. Den kører ind i kameraet.
Så jeg er sikker på, at I kan se noget her. Den kører ind i kameraet, og jeg er skide glad for den mikrofon. Det eneste problem, det er, at jeg skal stå sådan her ved siden af, for I kan høre mig nu. Og det lyder sikkert stadig sjovt, fordi den er så retning, den er næsten for retningsbestemt til at daily vlog. Fordi når jeg for eksempel gerne vil filme noget sådan her. Hej, nu er jeg nødt til at snakke rimelig højt, bare for at I får lidt med. Så mister den al bassen, fordi den er så retningsbestemt. Og det er godt, men egentlig også lidt skidt til det, jeg skal bruge den til. Men det, jeg godt kan lide ved den, det er, at den skal bruge ikke batterier. Den er mega lille mikrofon, det ser ikke lige sådan ud her. Den er mega lille, den bruger ikke nogen batterier. Så den når man tænder kameraet, så er den tændt. Og hvad mere, så var det... Ja, den er egentlig bare dejlig. Jeg har sådan et hus rundt om her, som egentlig ikke... Jeg behøver egentlig ikke at have det på lige nu. Det eneste, det er grunden til, at jeg godt vil have det på lige nu, det er, at altså, den har sådan nogle flere mounts og sådan noget. Men det, der er godt ved det, det er, når jeg for eksempel ligger mit kamera nede, som jeg nogle gange gør i bussen eller andre steder, så ligger den på det her metalmount og ikke på selve huset, så den får ikke sådan ridser på huset, selvom det har fået lidt... Det er, hvad fanden hedder det? Small rig. Jeg ved egentlig ikke, hvad det hedder. Det er bare lavet til det kamera her. Så har jeg mit hus, selve kameraet. Det er et Sony 6300, og det er lidt krydret, eller hvad man siger, lidt peberet, men det er skide godt. Altså, jeg bruger det overhovedet ikke til fulde, fordi jeg tager ikke engang i det fulde, altså bedst den kan. Så det er grunden til, at jeg har købt så et rimelig dyrt kamera, det er netop også, at jeg bruger det også til at spørge Kasper. Jeg bruger det til det hele, så det bliver godt, altså bliver brugt hver dag, så det er de penge værd. Normalt havde jeg kørt jer med det objektiv, der fulgte med kameraet. Kørte sådan et, de hedder kit-objektiv, som... fanden var det? Jeg kan ikke engang huske, hvad det hed, men det var bare sådan et, der fulgte med sådan en zoom. Og det synes jeg var nogle gange lidt langsomt, når man startede op, fordi det var digitalt, så det skulle sådan køre ud. Hvad fanden er det, der ringer? Jeg har ikke tid til lige nu, jeg står lige og vlogger, men... Nå, men fuck det, det kan den lens var skidegod, jeg elskede den, men... hvad hedder det? Men jeg tænkte, jeg ville gerne have noget, der var lidt... altså ikke digital, hvor det faktisk var noget, man rev i sådan, og så hvor jeg kunne zoome noget mere, for jeg var lidt træt af, at jeg kunne, når jeg zoomer selvfølgelig, jeg ikke kan komme nok ind, og jeg vil gerne kunne lave nogle hurtige nærbilleder og sådan noget nogle gange. Et minus ved det her kamera her, når man skal filme sig selv med det, det er, at det er det bedste kamera, du overhovedet kan få til det her, og det koster bare penge. Problemet er, altså du ved, man kan sætte mikrofon i, du kan det hele. Selvfølgelig har de bare lige valgt at fjerne den ene feature, som de havde på alle andre kameraer, det er, at du kan flippe skærmen. Så den her skærm kan jeg ikke flippe. Jeg kan lige folde den lidt op. Det kan I ikke se sjovt nok, men jeg kan folde den lidt op, men jeg kan ikke flippe den til siden. Jeg kan ikke flippe den op, så jeg kan ikke se mig selv. Men dog, jeg har fundet ud af, nu framer jeg sikkert helt forkert, fundet ud af, at det er faktisk okay. Altså, jeg var bange for, at jeg hele tiden ville komme til at filme mig selv, sådan kun øjnene og så resten af himlen, når jeg skulle filme mig selv. Men jeg har fundet ud af, det er egentlig sådan okay, nemt at frame, selvom det ikke altid ser lige godt ud. Men det, der så gør, det er, at jeg faktisk kigger ind i objektivet, og ikke bare kigger ind i skærmen hele tiden, fordi det er faktisk noget, der er sådan, jeg begynder at lægge meget mærke til, sådan mange YouTubere gør. Og det synes jeg er ærgerligt, fordi det ser som, altså, det ligner som, du kigger på en, der er billedet, eller sådan noget, sådan en, der bare sidder sådan, jamen, jeg skal lige, du ved, kigger på der. Men ja, linker alle navnene dernede og sådan noget, så kan I gå ind og kigge på det, hvis der er noget, de er interesseret i. Jeg vil i hvert fald seriøst, hvis I skal have ruet en mikrofon til jeres kamera, som skal være retningsbestemt, så vil jeg anbefale den her. Det eneste, der er ved den, den har meget bass i sig, så du, hvis du har styr på det, så køb den, fordi så kan du gå ind og fjerne lidt af bassen bagefter, det gør jeg altid. Ellers, ja, ellers så bliver det alt for... Jeg håber, at der er nogen af jer, der kunne bruge det til noget, selvom det var virkelig intet sigende for nogen af jer. Jeg tror, jeg vil hoppe ind og redigere den her vlog her, så er det i morgen tidlig, så der skal man lige i vuggestuen, så der skal jeg ikke tænke på at redigere, så behøver jeg ikke at tage min task med og sådan noget. Ja. Skal vi ikke aftale det, så ses vi i morgen, og ja, de sidste par, altså her i weekenden her, jeg har virkelig bare, jeg har fandme ikke fået vlogget særlig meget, jeg har ikke sådan rigtig, jeg har faktisk været sådan lidt, jeg ligger lidt sløv der, jeg sådan noget, har haft lidt ondt i hovedet. Så jeg har ikke fået filmet, altså det, jeg har slagget lidt på en måde, selvom man ikke rigtig kan sige, at jeg har slagget, fordi jeg har ikke lavet noget. Jeg skal nok filme det, hvis jeg laver noget rigtigt. Så jeg har slagget på den front, at jeg har været doven
og ikke kommet ud og opleve noget. Men jeg skal jo ikke tvinge, altså ikke altid. Nogle gange så tænker jeg sådan, jeg skal lave noget til vloggen, jeg er nødt til at gå ud og opleve et eller andet. Det gør jeg, ikke? Men det var sådan, hvis jeg virkelig ikke har overskud til det, så er det jo dumt at gå ud og tvinge sig til det, for så bliver det bare sådan noget, åh, nu er jeg der. Fuck det. Jeg vil bare slutte af. Tak fordi I så med, og vi ses i morgen. Forhåbentlig, hvis I stadig følger med. Vi ses, I gør. Tak fordi I så med. Jeg elsker jer.